Vi har om jordens bevægelse omkring selv og om solen. Og først er der lige nogle facts omkring jorden. Jorden den er 56 millioner år gammel. Dens masse er på 5,972 gange 10 i 24 kilo. Dens areal er på 510.100.000 kilometer. Og fra solen til jorden, eller fra jorden til solen, der er der 149.600.000 kilometer. Og så er der lige noget om jordens rotation. Jorden den roterer både rundt om solen, men den roterer også rundt om sig selv. Og det tager jorden 23 timer og 56 minutter at rotere en gang rundt om sig selv. Og det er så også derfor, vi har nat og dag. Og det, altså sådan, mens den roterer rundt om sig selv, så roterer den også rundt om solen. Så den vej den roterer, det er også den vej den roterer rundt om sig selv. Og så er der så på jorden Nord- og Sydpolen. Og hvis solen står her, og jorden står her, så vil der være dag på den her side og nat på den her side, fordi solen stråler ind her. Når jorden så roterer rundt om solen, så kommer det så ned til det her billede, hvor solen er på højre side, og jorden er på venstre side. Så vil solen så lyse ind her, og så vil der være dag her, og der vil være nat på den her side. Så det er det omvendte billede af, hvad der var heroppe. Hvis vi så går videre til den geografiske nordpol, så ligger den heroppe, og den geografiske sydpol ligger hernede. Den magnetiske sydpol, den ligger heroppe, fordi den er blevet tiltrukket af den magnetiske nordpol. Det er ligesom en magnet, der er en nordpol og en sydpol, og en sydpol bliver altid tiltrukket af en nordpol. Yes, stop. Der er længdegrader, og der er breddegrader. Længdegraderne, det er dem, der går nedad, og breddegraderne, det er dem, der går henad. Og breddegraderne, det er dem, der følger ækvator. Ækvator, det ligger altid i 0, og længdegraderne, der er midten også altid i 0. Hvis man så skulle finde Danmark her, så vil det være omkring de 15 længdegrader og lige under de 60 breddegrader. Og breddegraderne, de går parallelt med længdegraderne. Og breddegraderne, de udtrykker en stigende afstand fra ækvator. Så for eksempel Nordpolen er langt væk fra ækvator, og Sydpolen er også langt væk fra ækvator. Og så er der så de lande, der ligger tæt på ækvator, der er så varmere der. Og længdegraderne, det er også dem, der betegner, om der er tidsforskel. Og 0, det er altid der, hvor der ikke er nogen tidsforskel, og så er der der, hvor så når man går længere og længere henad, så kommer der mere og mere tidsforskel. Nu vil jeg gerne komme ind på, hvorfor vi har dag og nat på jorden, og hvad er definitionen på et døgn, og hvorfor varierer længden på nat og dag. Jorden roterer rundt om sig selv i en akse, og det er det, vi kalder en dag. Aksen, som jorden roterer rundt i, kalder man verdensaksen. Og den akse går ud på, at den ene halvdel af kloden er nat, og den anden halvdel af kloden er dag. Det tager jorden 23 timer og 56 minutter at rotere rundt om sig selv, hvilket svarer til det, vi kalder et døgn. Navnet på den ellipsebane, jorden roterer rundt i omkring solen, kaldes en ekliptika, og omløbstiden er lidt over 365 døgn, altså et år. Om foråret og efteråret forekommer der noget, vi kalder jævndøgn, hvor nat og dag har samme længde, altså forholdet mellem 1 til 1. Vi har også noget, der hedder solhverv, som er om sommeren og vinteren, hvor man markerer den korteste og den længste dag, den 21. juni og den 21. december. Og så også noget med dagenes længde. I Danmark har vi forskellige dages længde, og det er egentlig fordi, at i Danmark er dagene kortere om vinteren end om sommeren. Og det er fordi, at jordens rotationsakse hælder. Om sommeren hælder den nordlige halvkugle, hvor Danmark ligger ind mod solen, og derfor bliver dagene længere. Og om vinteren hælder den nordlige halvkugle væk fra solen, og dagene bliver kortere. Og hvis man så bor på ækvator, er dagene lige lange hele vejen, eller året rundt.
Vendekreds er den nordligste eller den sydligste breddekreds, hvor solen kan stå i zenit. Og solen kan altså stå i zenit mellem, 23,44 nordlige breddegrader og 23,44 sydlige breddegrader. Og når solen står i zenit og står en 90 graders vinkel, er solstrålingen maksimal. Når solen står i zenit på den nordlige halvkugle, er det sommer på den nordlige halvkugle, og omvendt, når solen står i zenit på den sydlige halvkugle, er det sommer på den sydlige halvkugle. Solen står i zenit 23,44 grader nordlig bredde ved dansk solsommererhverv, og det er cirka den 21. juni, og den står i zenit 23,44 grader sydlig bredde ved dansk vintersolerhverv, og det er cirka den 21. december. Vendekredsen er de breddegrader, som udgør grænser for, hvor solen kan stå i zenit. Den nordlige vendekreds ligger 23,44 grader nord for ækvator, og den sydlige vendekreds ligger 23,44 grader syd for ækvator. Og der er de her henholdsvis 2 vendekredse, og nordlig den kaldes Krebsens vendekreds, og den sydlige kaldes Stenbukkens vendekreds.